Altså for eksempel så smider jeg altid mine batterier ud i gammel jern på genbrugspladsen. Og jeg vil godt teknisk set, så skal det ned i farlige affald. Men altså, det ligger ned i den anden ende af genbrugspladsen. Og forstår du, hvad jeg mener? Så skal jeg jo køre det ned, ikke? Og det koster jo også benzin. Og så er vi jo lige langt. Altså fint nok, at politiet render rundt og giver os bøder, men at de også skal minde os om, hvor grimme vi er. Det kan sgu da ikke være i orden. Det er dobbeltstraf. Før i tiden, der kunne jeg aldrig forstå de der kendte, der sagde, se og hør, tager bedre af mig, det er så hårdt. Men i dag, jeg forstår det godt, det er voldbelastende, når der ligger mænd og gemmer sig ind i buskene.